Jamen, altså helt ærligt, skat, er der noget, jeg kunne gøre bedre? Så er det kun, hvis vi snakker oralt. Der lige er noget der, ikke? Men giver dig dårlig oral sex? Nej, jeg siger ikke, du giver mig dårlig oral sex. Men at det nogle gange bare er lidt monotont. Og altså... Ja. Og næsten til kedeligt.